Hej! Der er en del af jer, som følger med på min YouTube-kanal og Facebook-side og Instagram osv., som også går igennem en personlig udvikling, hvilket er noget af det, jeg jo snakker meget om. Og nogle af de spørgsmål, jeg får fra nogle af jer, som måske føler, at I sidder lidt fast i en rolle eller i et sted i jeres liv, som I gerne vil udvikle jer fra, men I har svært ved at finde ud af, hvordan I skal kickstarte den her udvikling. Der er mange, der har spurgt mig, hvordan tog du dine allerførste skridt i din personlige udvikling for at ændre nogle ting i din personlighed og i den måde, du levede dit liv på, og i dine vaner og dit mindset og sådan nogle ting. Hvordan tager du dig ligesom sammen til at komme i gang? Og det, som jeg ofte har sagt til folk, når jeg sådan har mødt dem og de har spurgt mig, det er, grunden til, at jeg kom i gang med det i sidste ende, det var, fordi jeg var træt af mig selv. Jeg var træt af at være den person, jeg var. Jeg var sur på mig selv over at være den person, jeg var. Og til sidst så fik jeg bare nok. Og så fik jeg den energi af den frustration og den vrede, jeg havde over mig selv og mit eget liv, til at tage et spring til at gøre noget bedre. Og det er i virkeligheden det, der er mit råd, det er, at du er nødt til at finde de negative følelser frem. Jeg tror faktisk, det er en af de eneste tidspunkter, hvor de negative følelser, de virkelig kan hjælpe dig. Det er, når du sidder fast i sådan en hul der. Grav ned i den frustration og den vrede, der ligger i det. Og den vrede, du i virkeligheden har på dig selv. Og så bliv vred. Ligesom hvis du har set Dodgeball, kom jeg lige til at tænke på. Der er den her scene, hvor de skal have ham her, den sådan lidt tilbageholdende, nørdede, introverte person til at leve sig ind i spillet og lave en personlig udvikling faktisk jo, og ture og melde sig på banen og være fysisk i det her dodgeball-spil, som de skal spille, hvor træneren siger til ham, get angry, get angry. Det er fuldstændig det samme, du skal, når du skal få dig selv til at springe ud i dit liv og i den udvikling, du gerne vil tage i gang med, det er, du er nødt til at sige, nu er det nok til dig selv, nu er det nok med bullshit, nu er det nok med alle de her fucking undskyldninger, jeg kommer med hele tiden, for hvorfor jeg ikke gør det ene og det andet. Jeg er en fucking svækling, som jeg er i dag, jeg er en taber, og jeg nægter at finde mig i det længere, nu ændrer jeg mig. Det er den energi, du skal ind og have frem. Og det var sådan, jeg havde det dengang. Jeg var så vred på mig selv. Jeg var så sådan, var du bare fucking nederen. Tag dig sammen, mand. Jeg skældte mig selv ud, fordi jeg var så nederen og kom med alle mulige undskyldninger altid. Og altid skyde skylden på alt muligt andet end mig selv. Og aldrig tog ansvar for tingene. Og til sidst, så blev jeg simpelthen bare så træt af mig selv. Og så fortalte jeg mig selv alle de her ting. Så vil du gerne blive ved med at være en taber resten af dit liv? Eller vil du gerne ændre tingene? For så skal du i gang. Og hvis du virkelig kan få den følelse op i dig selv, så kan du rykke dig selv. Vi ses!